Goddag, kære elever. I dag skal vi have om revolutioner og den amerikanske revolution. Først om revolutioner. En revolution er egentlig et oprør, der har en grundlæggende forandring af samfundet som mål, og som samtidig er landsomfattende. Det vil sige, de oprør, der var for eksempel i middelalderen, de var ikke revolutioner, fordi de ikke ønskede at ændre samfundet som helhed, og fordi de heller ikke dækkede hele landet. Der er 3 former for revolution. Den første er en politisk revolution. Der er målet, at man vil ændre de politiske magtforhold i landet. Det vil sige for eksempel som i enevældens hvor det er kongen, der sidder på magten. Der vil målet være, at man skal afsætte kongen, og nogle andre skal overtage magten. Det kunne for eksempel være folket i form af demokrati. Den anden form for revolution er den sociale revolution. Her er målet, at ejendom og indkomst i samfundet og værdierne som sådan skal omfordeles, hvilket normalt vil sige, at de fattige ønsker at få del i den rigdom, som de rige har. De eksempler på en social revolution, vi har set i løbet af verdenshistorien, har for eksempel været den russiske eller den kubanske revolution, altså kommunistiske revolution. Den sidste form for revolution er den nationale revolution. Her er målet, at man skal bygge et nyt land, der er bygget på indbyggernes nationale overbevisning, som de ikke mener bliver tilgodeset i de lande, de bor i forvejen. Eksempler på det er de latinamerikanske revolutioner, hvor de rev sig løs fra det spanske kolonistyre, og den samling af Italien, der foregik i 1860'erne. Nu skal vi så tale lidt om den amerikanske revolution. Det, der er kendetegnende ved den amerikanske revolution, det var, at den var et første i verden, der rettede sig mod de traditionelle magthavere, altså kongen, kirken og adelen, og lykkedes med at fjerne dem fra magten. Det har vi ikke før set i verden, og vi har i hvert fald ikke set det i den vestlige verden. Men først lidt omkring Britisk Amerika, som jo er det, der danner baggrunden for hele den amerikanske revolution. Britisk Amerika, eller Engelsk Amerika, går helt tilbage til 1500-tallet, hvor England, ligesom masser af de andre europæiske lande, oprettede kolonier på det amerikanske kontinent. For Englands vedkommende, modsat for eksempel Spanien, der primært havde deres kolonier i Sydamerika, var de engelske kolonier i Nordamerika. Og som I kan se på kortet, hvor alt er markeret rødt, det viser de engelske kolonier i 1780. De engelske kolonier voksede fra en relativt lille bitte stykke land, til at de altså omfattede hele det her store område, blandt andet gennem sejre over Frankrig i kolonikrigene i midten af 1700-tallet. Udover det var der flyttet rigtig mange mennesker til det her område, så vi altså i 1700-tallet havde omkring 1,2 millioner indbyggere, og det var rigtig mange i 1700-tallet. Det var særligt i 1700-tallet, at de her folk de flyttede til Amerika. Det havde de gjort hele tiden, men især tog det til i 1700-tallet. Primært kom folk fra de engelsktalende lande, altså England og Skotland, men der var faktisk også mange, der kom for eksempel fra Holland og fra Tyskland. Men hovedsproget i de amerikanske kolonier forblev engelsk, naturligvis, fordi det var engelske kolonier. De her kolonier, de var opdelt der var 13 af dem i Britisk Amerika, og hver af kolonierne havde en guvernør. Og den her guvernør havde rimelig meget magt, og han stod til ansvar over for den engelske konge. Så han skulle altså tilbage rapportere til England, til den engelske konge, i forhold til hvad der skete.
I løbet af 1700-tallet opstod der nogle modsætningsforhold mellem de amerikanske kolonier og England. For det første var der ingen samlet amerikansk repræsentation i London. Der var, som jeg nævnte tidligere, var der altså de 13 guvernører, der meldte tilbage til kongen, men der var ikke nogen en samlet stemme, der talte for de amerikanske kolonier og kunne sige til London, hvad de ønskede. Det var man i tiltagende grad utilfreds med i de amerikanske kolonier. Udover det, så krævede England monopol på handlen med kolonierne. Ligesom masser af andre kolonimagter, så var det Englands mål, at man ville sørge for at tjene noget på de her kolonier. Og det krævede, at kolonierne, når de handlede enten købte af englænderne eller solgte til englænderne. Og ofte pålagde englænderne så mange krav til kolonierne, at det også var svært for dem at handle indbyrdes. Det var for det første et meget tungt system, og var jo selvfølgelig også noget, som indbyggerne naturligvis meget utilfredse med, fordi det blev dyrt for dem. Derudover, som også er ret væsentligt, det var, at de her indbyggere i kolonierne, som i stigende grad begyndte at kalde sig selv amerikanere, de blev tiltagende mindre engelske. I 1500-1600-tallet, også langt op i 1700-tallet, følte man sig her som englænder eller som skotter, men i større og større grad så begynder de her indvandrere altså at føle sig som amerikanere, altså som noget andet end der, hvor de kommer fra. Det er noget, vi ser mindre grad, men det bliver de sidste omkring 1780'erne noget, der vokser mere og mere. Englænderne ønskede ikke, at kolonierne udvidede mod vest. Altså, de engelske kolonier lå kun langs østkysten, langs Atlanterhavskysten, og englænderne ønskede ikke, at kolonierne de voksede mod øst, og det gjorde de ikke, fordi de var bange for, at de indfødte, altså de amerikanske indianere, at de ville føle sig truet og ville gå til modangreb, og derfor så skulle englænderne så blive nødt til at gå ned og slå de her modangreb ned, og det ønskede de ikke, og derfor så sagde de til kolonierne, I må altså ikke udvide jeres landområde mod vest. Det var naturligvis også noget, der bidrog til modsætningsforholdet mellem kolonierne og England. Og derudover så var der også irriteret dem, der boede i kolonierne, det var, at englænderne havde en meget nedladende holdning. De opførte sig som koloniherrer, og indbyggerne i kolonierne, de havde opfattelsen af, hvad der ikke var helt forkert, at englænderne var ret ligeglade med, hvad det var, de foretog sig. Som sagt, så kommer der de her kolonikrige fra 1755 til 1763, og de er mellem Frankrig og England. Og England trækker sig sejrrigt ud af de her krige og sætter sig på hele det nordamerikanske kontinent. Altså også den del, som i dag vil være Canada, eller i hvert fald en del af Canada. Den del, der faktisk taler fransk. Og det betød, at kolonierne, dem der boede i kolonierne, de havde ikke længere så meget brug for englænderne, som de havde før, fordi lige nu udgjorde franskmændene ikke en trussel. Før havde de for englænderne som et forsvar mod franskmændene. Det havde de altså ikke i så høj grad længere. Derudover så mente englænderne, hvad der nok heller ikke var helt unfair, at indbyggerne i kolonierne skulle bidrage til at betale for den her krig, som de havde ført mod Frankrig. England mente, at den her krig har vi i lige så høj grad ført for jeres skyld, derfor bliver I også nødt til at betale noget af gildet. Det nægtede kolonierne. Det nægtede indbyggerne i kolonierne, for de sagde, så længe vi ikke har en politisk magt i London, så længe vi ikke har noget at skulle have sagt i forhold til vores lovgivning, så vil vi heller ikke betale skat. Men det blev englænderne så ved med at kræve i højere og højere grad, og de satte nogle tommeskruer på i form af, at de satte flere og flere handelsbegrænsninger. Nogle af indbyggerne i kolonierne viste så deres modvilje mod de her strenge handelsbarrierer ved, at de smed en teladning i vandet i Boston, og det er så sidenhen blevet kendt som The Boston Tea Party. Og det reagerede englænderne på, for de kunne ikke
lade stå til. De kunne ikke lade være med at reagere på det her, fordi så ville det kunne brede sig til masser af andre steder. Så de satte hårdt mod hårdt, og mod indbyggerne i kolonierne begyndte de nu at chikanere dem og på anden måde anvende vold i forhold til at få dem til at magtret. Situationen blev mere og mere anspændt i løbet af 1770'erne, og den blev så anspændt, at indbyggerne i kolonierne, som nu begyndte at kalde sig amerikanere, de i 1776 mødtes og erklærede sig som et selvstændigt land, hvorved de selvfølgelig samtidig erklærede over for England, at de ikke længere var en del af deres kolonirige. De ville altså oprette deres eget land. Det var England naturligvis ikke med på, så England erklærede i 1776, altså samme år, krig mod kolonierne i håbet om og et forsøg på at få dem til at makke ret, altså få dem tilbage i folden. Franskmændene, der jo sad tilbage i Frankrig og var rimelig utilfredse med, at de havde tabt denne her kolonikrige, eller de her kolonikrige, de tænkte, hvordan kan vi bedst ramme vores fjende? Jamen det kan vi da ved, at vi hjælper deres modstandere mod England. Så fra 1778 går franskmændene ind i krigen på amerikansk side, og det bidrager til, at englænderne i 1783 må indse, at de ikke kan få amerikanerne tilbage i folden. De indrømmer deres nederlag, og så bliver USA et selvstændigt land, en forbundsrepublik. De britiske loyale, altså dem, der var loyale over for den engelske trone, de flygter til Canada, der jo stadigvæk var engelsk. Resultaterne af hele den her krig, af den amerikanske uafhængighed og den amerikanske revolution, det var, at vi fik en magtdeling. Vi fik en magtdeling af den amerikanske magt. Altså vi får det udøvende, lovgivende og dømmende magt. Og som I jo ved, så er det i overensstemmelse med den franske politiske filosof Montesquieus ideologi. Altså at man har en tredeling af magten, så der ikke er nogen, der får den fulde magt. Der kommer til at være rigtig meget magt til de enkelte delstater, altså i starten de her 13 kolonier, der jo deltog i kampen. Man får ikke en stærk central magt, men derimod får man nogle meget stærke delstater. Der kommer ikke nogen sociale ændringer, der kommer kun en politisk revolution, det vil sige, det er kun magten, der overgår fra den engelske konge til amerikanerne selv. Der kommer ikke en omfordeling af rigdommene. De rige bliver ikke fattigere, og de fattigere bliver ikke rigere. Der kommer heller ingen rettigheder til kvinder, indianere og sorte, altså de slaver, der findes i USA. Hvordan står det her så i forhold til oplysningstankerne, som jo var fremherskende her i 1700-tallet, som vi jo også har haft i forbindelse med enevælden? Jo, den uafhængighedserklæring, som kommer i 1776, og som vi vil behandle på pladsen, den var inspireret af den franske oplysning. I den grad inspireret af den franske oplysning. Voltaire, Montesquieu, Rousseau. Her er de grundlæggende tanker, som erklæringen også bygger på, at mennesket er født frit, mennesket er født lige, og mennesket er født med naturgivende rettigheder. Det vil sige, at alle mennesker er stillet fuldstændig lige for fødslen. Der er ingen mennesker, der er over andre, fordi naturen har skabt dem alle sammen. Lige og lige rettigheder. Det virker i dag som noget, vi er vant til at høre, og som noget, vi nærmest ikke rigtig tænker over. Men på det her tidspunkt var det revolutionært. Det var noget absolut nyt. Det bliver i Europa opfattet som ekstremt moderne, noget man nærmest ikke kan forestille sig, og kampen mod kongen, mod adlerne, mod statskirken, er noget mange i Europa opfatter som et mål, der ligger langt ude, og som nærmest ikke kan forestille sig kunne finde sted, fordi i Europa befinder man sig, som man selv synes, sat meget langt tilbage mod denne her gamle magt. Som vi sidenhen skal se, er det nogle tanker, som vender tilbage til Frankrig, og som faktisk bidrager til, at Frankrig også får deres egen revolution kun få år efter